navn er Trine Sved, og jeg er svært. I aften skal det handle om danskernes interesse og deltagelse inden for politik. Politisk deltagelse forstår man ved de handlinger, der prøver at påvirke politikerne, eller ligefrem lovgivningen. Men det skal selvfølgelig ikke bare handle om dig selv, det skal være en kollektiv handling. Og det kan måske være, at mange af os faktisk har prøvet at deltage i politik, uden at vi overhovedet ved det. Du har måske deltaget i en underskriftsindsamling, blevet medlem af forældrerådet i børnehaven, blevet formand for ældreplejen, eller har du måske undgået at købe nogle bestemte produkter, eller helt ladet være med at købe ind ved et bestemt firma, da du ikke brød dig om dem, altså boykotning. Politisk deltagelse er delt op i to former. Institutionsbundet deltagelse og situationsbundet deltagelse. Institutionsbundet deltagelse er, når man stemmer til valg eller melder sig ind i et politisk parti eller organisation. Her er målet ofte at påvirke de brede landspolitiske forhold. Danskerne er generelt gode til at deltage i folketingsvalg, men lysten til at være medlem af et parti er kun gået ned ad bakke. Situationsbundet deltagelse er mere uregelmæssig og mere spontane aktiviteter, og det berører tit en gruppe af borgere, som kun tænker på den ene sag. Det kan fx være indsendelse af læserbreve, at gå med kampagneskilte eller deltagelse af en demonstration eller protest. Men kan det have noget at gøre med, hvor meget uddannelse man egentlig har? Jeg er bare ind for at besøge Mette Kvist, som er matematiker og arbejder på Søren Bænk, og vi sammen kan kigge på statistikker omkring danskernes deltagelse og interesse på politik. Hej og velkommen til Taxi-programmet. Selv tak. Hvad er det så? Ja, der har været meget fokus på danskernes interesse og deltagelse i politik, især i medierne tid. Og derfor har vi lavet et survey og lavet nogle statistikker over det, og det er det, vi skal se nærmere på. Jeg har den her. Lad os gå i gang. Og hvad er det så, I har prøvet at undersøge i den her test? Nulhypotesen i den her test er, at der er uafhængighed mellem, om man har deltaget i en protest eller demonstration om, hvor meget uddannelse man har fået efter sin skoleuddannelse. Hvis vi kigger på p-værdien i den her test, kan vi se, at den er ekstremt lav. Så vi vil forkaste nulhypotesen både med et signifikansniveau på 1% og 5%. Det vil sige, at der er altså stor afhængighed mellem, hvor meget uddannelse man har efter skoleuddannelsen, og om man har deltaget i en protest eller demonstration. Vi kan derfor se, at ikke alle deltager lige meget i protester og demonstrationer. De med en længere uddannelse er mere aktive i den side i politik, hvor dem med en kortere uddannelse måske ikke står lige så meget frem, når de er utilfredse med noget. Så skal vi kigge på danskernes lyst til at være medlem af et parti. Hvis vi kigger på danskernes lyst til at være medlem af et parti, kan man se, at de i de sidste år er faldet meget kraftigt. Danskerne har altså ikke den samme lyst og tid mere. I 1940'erne var over en fjerdedel af befolkningen medlem af et parti, og nu er det helt nede på 4-5%. Der er altså ikke den samme kontakt mellem politikerne og befolkningen mere, så nu må de nå ud til borgerne gennem f.eks. medierne. Men der er der egentlig sammenhæng mellem, om man er medlem af et parti, og hvor meget uddannelse man har efter skolen. Det har vi her i Politikken kort og godt prøvet at finde ud af. Og med det, hvad handler den næste test om? Nulhypotesen i den næste test er, at der er uafhængighed mellem, om man er medlem af et parti, og om hvor meget uddannelse man har efter en skoleuddannelse. Igen, hvis vi kigger på p-værdien, kan vi se, at den er meget lav, så vi vil igen forkaste den både med et signifikansniveau på 1% og med 5%. Det vil altså sige, at der er afhængighed mellem, om man er medlem af et parti, og om hvor meget uddannelse man har efter en skoleuddannelse. Det er altså lidt samme princip som den sidste test, vi havde. Det er altså næsten kun veluddannede, der involverer sig inden for de her områder i politikken. Og det er selvfølgelig et problem, når det er, at demokrati handler om, at hele befolkningen skal styre samfundet sammen. Og så er det kun af de veluddannede, der bliver hørt. Det næste, vi skal se nærmere på, er danskernes interesse inden for politik. Man siger, at danskerne er meget aktive og interesserede i deres omverden og i politik. Mange danskere melder sig ind i en forening, hvis de har en bestemt interesse, som f.eks. fodbold. Så mange er faktisk 9 ud af 10 danskere er medlem af mindst en forening. De fleste lønmodtagere er medlem af en fagforening for sikkerhedens skyld. Og derudover er de måske medlem af nogle andre foreninger, som de har en interesse for, f.eks. en sportsforening. Vi er også gode til at møde op til folketingsvalg, faktisk så gode, at stemmeprocenten gerne er over 85%. Hvad handler de sidste tests om med det? I den sidste test er nulhypotesen, at der er overensstemmelse mellem den politiske interesse i år 2001 og den politiske interesse i år 2005. Vi kan se ud fra skemaet, at der ikke er sket en særlig stor ændring i den politiske interesse fra år 2001 og 2005, men interessen er blevet større.
Hvis vi kigger på vores p-værdi, kan vi acceptere den med et signifikantniveau på 1% og et signifikantniveau på 5%. Det vil altså sige, at der er signifikant sammenhæng mellem den politiske interesse. Så det er jo en god ting, som vi selvfølgelig kun kan være glade for i forhold til den danske politik. I den næste test er nulhypotesen, at der er overensstemmelse mellem den politiske interesse i 2005 og den politiske interesse i 2007. Igen, hvis vi kigger på skemaet, kan vi se, at der er en stor stigning i interessen fra 2005 og 2007. Danskerne har altså fået en meget større interesse i politik. Hvis vi kigger på dem, der er meget interesserede, er der næsten sket en fordobling. Det er altså en markant stigning, og det er sammen med dem, der har sat kryds i noget interesseret. Det er altså en super positiv stigning for den danske interesse i politik, som vi kun kan håbe på, der bliver ved med at stige. P-værdien er altså ekstremt lav, så lige meget hvilket signifikansniveau vi tager, forkaster vi nulhypotesen. Der er altså overhovedet ikke sammenhæng mellem de to. Og forskellen er altså utrolig stor, men det er selvfølgelig kun positivt, at det er en fremgang i den politiske interesse.